Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og køb fed merchandise og gå ind i mine andre sociale medier. Inde på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat, TikTok og join i min Discord server og vær med i mange aktiviteter. Og vær med i mine videoer, når vi laver multiplayer. Til vi ses igen. Hej hej! Og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så du kan blive del af Wicked Mantis crew. Og vi skal i gang med det næste episode, der hedder The Cave of Skulls. Og vi har set i to forskellige versioner af den samme serie. Unbroadcasted version og den broadcasted version. Og det tog den ene af en pilotversion, som ikke blev udgivet på tv, og så kom de så lavede de så en igen, som blev udgivet i tv. Og nu skal vi se den næste, der hedder The Cave of Skulls, som jeg glæder mig til. Og faktisk så har jeg set den. Jeg så den faktisk i går, hvor jeg også optagte den. Problemet var, at jeg havde ikke så meget plads på min computer, og så blev jeg nødt til at starte forfra igen. Og så det er så dagen efter. Og jeg skal på arbejde her klokken 12, så jeg har cirka 2 timer, jeg kan nå det. Så det skal vi nok få noget, så lad os gå i gang. Og vi så jo etteren her, så går jeg ned, duk, duk, to, og nu trykker jeg nu. Skål. Det var fra sidste episode, hvor vi sidst slap, og nu fortsætter vi derfra. The Cave of Skulls. Jeg tror, han hedder Sara, ham der. Jeg ved ikke, om jeg skal skrue ned, så jeg husker det, når jeg skal sige det. Og Carol, det er hans anden, en der også skal hyres til leder. Det er en af de to, der skal hyres til leder, hvis de får ild eller et eller andet. Det er Cal, ham der tror jeg det er. Det er Cal, vi har husket sidst. Og det kom tilbage, hvor de sidst slap. Hvor de havde rejst tilbage i tiden. Men de ved det ikke. De tror bare, de er stadig der, hvor de er. Well, anyway, the journey's finished. Well, the air's good. Yes, it seems it's good. Excellent, excellent. Look up the radiation count today. What's it been? It's reading normal, Ben.
spend it. Well, I think I'll take my Dive account. It would be in any case. So you still challenge me, young man? Oh, just open the doors and prove your point. You're so narrow-minded, aren't you? Don't be so intolerant. Grandfather, do you know where we are? Yes, we've gone back in time, all right. One or two samples, and I should be able to make an estimate. The rock pieces and a few plants. And I do wish this wouldn't keep letting me down. However, we can go out now. Just a minute. You say we've gone back yourself. See? Down til en udvendig, det har de også grillerne, og når de går ud, så er det en politidør udvendig. Jeg ved ikke, om det er fordi, at vi ser det fra indenfor, så spejler det sig, de der ringe. Når de går ud, så ringene er der inde udvendig, og så lukker døren. Og så er det tilbage til politiboksdørene. Hvis I ved, hvad jeg mener. Ja, du, jeg tror bare, du har slået hovedet rigtig hårdt. Jeg bliver taget af de der hulemænd. Og så ud til at... nu er han kommet tilbage med, med doktoren. Det er en gud. Det er Ork, der er en gud. Far er den ene mand, hulmand, og Kærl er den anden mand, så bærede doktor. Så nu kommer de andre og redder ham. Men de er alt for overbemandede, så det kan det ikke ske. Nu ved jeg, hvad de mener med orben. Den er rundt som en kugle. Det er solen.
Det er solen, de mener så meget, som er en gud. Det handler om, og hvad der sker. Det var en interessant historie, hvor vi så doktoren og Ian og Barbara og Susan rejse tilbage i tiden, hvor de var bevidstløse, de to af dem, Ian og Barbara. Og de vågnede op, og de finder så ud af, at hvad foregår der? Det her, det kan ikke passe. Og så doktoren, han forklarer dem, at det er altså ikke noget fix. Og du der, Ian, du tror på det, der er umuligt, men det er muligt, og sådan ting. Det er en rigtig fed historie, vil jeg sige, og plus, så får vi også set tilbage i tiden, helt tilbage til stenalderen, hvor de ikke kendte til ild dengang, kun få af dem øjeblik. Og det må jeg sige, at det har været en okay historie. Og så finder de så ud af, at der kommer en, at de har, hvad hedder han, ham der, Carl, han var ude og ekspedere og finde ud af, at der er en eller anden mærkelig mand, der får sine hænder til at komme ild i, og så ryger han røg ud af munden, og så tager han chancen og slår doktoren bevidstløs og tager med til deres grotte og fortæller, at han kan lave ild i hans hænder og røg ud af munden, og de andre tror ikke rigtig på ham. Carl, han prøver at bevise de andre, at det kan de godt, at han kan lave ild, men de andre tror ikke på det, og de vil have, at hvad hedder han nu, ham den anden med Sar, eller tror jeg Sue eller et eller andet. Han tror ikke på det, fordi han har hele tiden tror på, at ham den gamle kan ikke lave ild ud af hænderne eller munden. Så vågner doktoren og siger, at han kan godt lave ild. Hvis han bringer tilbage til skibet, så kan han godt lave ild eller sådan noget. Og så, men han kan ikke finde sine tændstikker til at lave ild. Og så diskuterer de og slåsser lidt om det og siger, han lyver. Ham den gamle kalder lyver. Og han kan ikke lave ild ud af hænderne. Eller røg ud af munden. Og sådan nogle ting. Og de slår sig om ham og alt muligt. Og det kan han godt. Jeg har selv set det, siger Kære. Og så tager de fat i ham og vil slå ham ihjel. Men så kommer Susan og Ian og Barbara til undsætning. Men de bliver overbemandet. Og det ender ikke godt, fordi at de bliver taget til fange og bliver smidt ind i The Cave of Skulls, hvor der er skeletter og alt muligt. Og doktoren bliver tilbageholdt og prøver at overbevise om, at hvad gør han? Hvad skal han gøre for at tro, at han kan lave ild? Og der er 2 episoder tilbage, så jeg håber, at vi får lidt indblik for at se lidt mere, hvad der sker i de 2 episoder. Og hvad der så skal ske med doktoren og lidt forskellige. Og jeg anbefaler, I vil, hvis I er fan af doktor, de nye doktor, som I ikke har set de gamle doktor før, så er det helt tilbage i det sorte hvid, og det hedder The Beginning, og det kommer i sådan en boxset, hvor der er 2 i også. Og jeg klarer at anbefale, at vi vil starte fra starten af, ikke der, hvor The Rose-episoden er, med den
9. doktor, tror jeg det er. Det her, det er den allerførste doktor, så jeg har stor anbefaling. I kan bestille det inde på Amazon, eller I kan, hvis I besøger Kolding, så kan I gå i en butik, der hedder Byttecentralen, og bestille det hjem der. Det er plus forsendelse, tror jeg også. Og der kan bestille hjem, han hedder Brian, og han skriver ved sin sms, når han er kommet hjem. Og så kan I så hente jeres bestilling der. Så jeg vil sige tak, fordi I så den her video. Husk at like og subscribe, så I kan blive del af Wicked Man's Crew. Til vi ses igen. Hej hej.